Frederik Isgaard, dagens kamp mod HB Køge, det bliver til et nederlag. Hvordan ser du den her kamp i dag? Jeg er træt af, at vi taber. Vi kommer godt i gang i anden halvleg, vi får presset godt på. Så det er træls, vi ikke lige får scoret det sidste mål eller to mål. Ja, reduceringen her til sidst gør jo, at vi har mulighed for at komme ind og få udligne, men undervejs i kampen har vi også store chancer egentlig til at bringe foran allerede efter 15 sekunder, tror jeg, der var spillet i kampen. Ja, det har vi. Vi har chancerne, og vi spiller fint. Så det er træls, at vi ikke får mere ud af det. Og det er igen snakken om marginaler, skarphed i felterne, der afgør sådan en fodboldkamp, som du ser det. Ja, de scorer to mål imod os på dødbolde. Der skal vi være bedre, vi skal være hårdere, vi skal være mere aggressive på de dødbolde, når bolden ligger løst i feltet. Hvordan har det været for dig selv nu at komme tilbage endelig igen og spille fodbold på det her niveau efter ja, to års skadespause? Det var super fedt, og det er dejligt at være tilbage, og jeg er bare glad for at være i gang igen. Det er vildt fedt. Der er selvfølgelig en masse nervøsitet, og jeg skal lige i gang igen, og det her med at have været ude i så lang tid, det gør, at der lige er lidt ekstra nervøsitet, men det er bare fedt at være nede i gang igen. Og ikke desto mindre, så er du positiv i forhold til fremtiden så? Ja, det er jeg.